Her er folk, ved ikke lige, hvad stadion det ligger? Stadion? Ja. Åh, oh, det er jo de lange fra stadion. Er det langt fra her? Ja, det er jo i den anden by. Ja. Det er de skal forklare. Men selv museet. Når museet, det er altså ja. Deroppe i kirken. Ja, kirken. Det går sammen med den kirke, hvis det får os alligevel. Men det går sgu ikke her salget hen, vel? Hvad? Selve kirken, det går sgu ikke her sige, vel? Til hvad? Kirken. Hvad med den? Den ved siden af, der er også åben, ikke? Med museum? Ja. Jo. Jamen, kan de her salget ind? Og man kan hvad? Ja, hvis det er, kunne sgu de her se det, ikke? Gudstjeneste. Tror det ikke? Ja, gudstjeneste, det tror jeg ikke, han se det, vel? Nej. Det er på bogen, det kunne de helst salget, ikke? Men Hvornår skal det være, så at det her museum, det er åben? Men ikke det er fra, jeg tror det er fra to, et eller to. Ja, et eller to, det er senere, hvis det er. Men de tror ikke, at navnet er sige den. Jo, det er. Så stadion, den kommer derovre, ikke? Stadion, det er meget længere ud. Ja, meget længere ud. Ja. Ikke, det er alt for langt. Det er ude, altså det er meget ud i den anden by, hvis man kan sige. Så det er vigtigt at klare vej derude. Ikke herfra i hvert fald. Ja, det kan jo ikke nytte noget, de følger mig derude. Nej, det er da slet ikke tid, det. Hvad foregår det her selv, altså? Hvad? Hvis det er, så kunne de sgu lige her se det, ikke? Men jeg kan lige se på fodbold. Ja, ikke? Ah, det er min store hobby. Ja, dog. Ej. Det er ikke god. Her for en. Her for halvdelen til det, der er ved at vise mig. Det er ikke godt kendt til. Vi er den her Udolfi-kirke. Kan du ikke sgu lige her se den? Hvad for noget? Udolfi-kirke. Ja, Udolfi. Ja. Nå, det, jeg tror, at hvis det var, så skulle de her se den. Hvad for? Og der er flere, hvis der er, kan sgu lige have sat det. Nej, det ligger lige deroppe. Så skulle de lige have set det? Ja, de har set det. Har de noget omtrent det? Hvad for? Hvis der er, kan sgu lige have sat det. Nej. Er det rigtigt? Ja. Det er jo ærgerligt, for jeg kunne godt lige have set, hvis der var nogle dyr seværdigheder her. Jamen altså, det ligger lige deroppe, ikke? Nå, den er god. Jeg tror, det er bedre, det hvis der er, kan sgu lige have sat det. Hvad for noget? Hvis der er, kan sgu lige have sat det, ikke? Så er det ikke det nærmere? Det skal det ud på stadion? Det er også en sag. Jeg skulle også på museum og det og det. Altså museet, det ved jeg ikke. Men stadion, museum, hvis de det forestiller... Museum, det er lige her. Ud fra alt kirken, godt. Ja. Alt ja. Museum, det er lige her. Ja, museet, det er lige efter den hvide kirke deroppe. Ja, den så kommer en stor bygning lige efter. Nå. Det er museet. Jamen, kan du ikke helt sagt det, så? Hvis det er, de bruger, kan du helt sige det? Ja, det forstår jeg ikke rigtigt, det der. Nå, ja, der kan jeg sige, hvis det er, kunne sgu de her tale, ikke? Men museum, altså. Ja, museum. Ja, det er på højre hånd. Selve gymnastik, der er altså, ude på idrætsparken. Og der, gymnastik? Ja, og med gymnastik er det en. Ja, ja. Ja, det er Haralds Lund, hedder. Nå, men så kan jeg sgu ikke her tale, ikke? Ja, selv det må være lige ved siden af, ikke? Det er også der. Det er nå, der. Selv ja, det går nok ud i stadion. Og så siger jeg, hvis det er, kunne sgu de her tale, ikke? Ja, så siger jeg tak for det, hvis det er, at vi skal lige tage det. Skal bare lige altså, ud på hovedvejen, og lige forbi tyren, og ned forbi til et blinklys efter tyren, det er og så god. Ind til venstre. Det er Borgade, ikke Tom? Jo, jo. Den er Borgade. Ja, Borgade. Ja. Den er god. Tak for det. Hvad så kan vi se, om det kan være en tegn, den? Hvis det er kirken, det kan sgu lige helt sige det, ikke? Og hvis det er stadion, hvis jeg kører den mand, kunne han have en tegn, Jeg kan ikke helt se det. Jeg kan ikke helt se det.